på Hårforeningens vegne vil jeg meget gerne byde jer velkommen til afsløringen af stenen herovre. Danmarks ældste beboer. Nogle af jer har allerede luret, hvad det drejer sig om. Selve historien, det vil vi lade Anders Nytto foretage. Hårforeningen, hvad laver vi egentlig her så tæt på Korebjerg? Det skyldes jo, at grænsen faktisk går hen ved den gamle cykelsti, eller cykelsti, det her den gamle grænse. Og det faktisk hedder Tyresbjerg legeplads. Og det blev fundet 400 meter bag ved krattet derovre. Men der havde ikke offentlig adgang, så var det her sted det bedst egnet. Så vi er rigtig bære over store fremmede, så vi håber, at planen står til, at vi kommer så langt. Stenen, den er jo sponsoreret af en lokal anlægsvarme for Forbes, skal vi lige have med. Fiskov Larsen og Poul Skov, vognmandsfirmaet, har så sørget for transporten herind. Og det har han da gjort forholdsvis pænt, uden at det skadet alt for meget. Så jeg giver ordet til Anders. Tak for det. Sige et herligt stort fremmøde til sådan en gammel nyhed, kan man sige. Jeg vil gerne sige mange tak for invitationen til at komme her og sige et par ord i anledning af den formodentlig fine sten, den bliver afsløret lige om et øjeblik. Det er jo en rigtig spændende sag, der er her. Og det er jo, og det er i hvert fald på opsæt stenbygger. Og den vidner om rigtig mange spændende ting, som jeg lige så stille vil komme ind på i løbet af det næste tre kvarter. Nej, det kan godt være, det kun bliver 5 minutter eller højst 10. Men jeg vil bare gerne indlede med at rose på foreningen for dens gode initiativ, dels med den her sten, men også med andre ting. Der er jo husmandsskolestenen og den slags ting, ikke? Bliv ved med det. Vi skal have gang i historien her. Aktiveret historien i vores landskaber og sådan noget. Så det er rigtig dejligt. Rensdyret fra Vildestoft, det er jo ikke første gang Odense Bys Museer, som er den institution, jeg kommer fra, har noget med det at gøre. Det var faktisk Odense Bys Museer, der gravede det ud, da det blev fundet i 1938. Og det var en lidt af en sensation, fordi der var fundet mange rensdyrdele, men aldrig er der noget, der minder om det her i helhed. Det var et helt dyr, der formodentlig er rendt ud i en sø og druknet. Og så har det ligget der har været meget næringsfattigt, der har været iltfattigt, det har været koldt. Og derfor er forrødnelsen ikke rigtig gået i gang, og så har der måske også været kalkholdigt vand, som har gjort, at da der så blev dannet mose henover, ja, så har man simpelthen fået knoglerne bevaret. Frem til i dag. Og man kan se på fundene derfra, at der var rigtig mange knogler bevaret. Der var også flere end det, der var rensdyret. I artiklerne om det, der bliver der gjort nøje rede for, at man fandt et rensdyr, et helt rensdyr og en dalrybeknogle. Og en dalrybe, det er sådan en på størrelse med en ager og høne, ikke? Bare for at give et udtryk for, hvor godt man havde gravet det der ud, ikke? Det var ret sejt. Det er så 80 år siden i dag. Og derfor kan man sige, at det er jo herligt, og det er også på tide, at der kommer en eller anden form for en mindesten i den anledning. Man har jo dyr, der er udstillet på Zoologisk Museum. Det er jo danekræ, det ville det være i dag, altså et nationalt klenodie, hvis man fandt den. Og der har man så lavet undersøgelser af renen og prøvet at sætte den ind i en ramme, man har målt på dens højde, og man har set på dens gevir og den slags ting der, ikke? Og fundet ud af, at det er en hanren. Hvor meget man kan tage det for gode varer, det ved jeg ikke, fordi har I hørt om Kohlberg-kvinden? Kohlberg-kvinden er nu blevet til Kohlberg-manden. Danmarks ældste kvinde er blevet til Danmarks ældste mand og sådan noget der, ikke? But anyway, indtil videre er det en tyr, ren tyr. En såkaldt tundra-ren. Og dermed mener man en ren af en sådan robusthed, som dem, der går på Grønland i dag. På Svalbard og på Hardanger Vida, for eksempel, hvis I har været der. Som sagt, så blev det søen, som temperaturen steg, så voksede der træer op. Dengang renen var der kun græs og rybelyng og andre planter. Meget, meget lavt. Måske så høj en vegetation. Men som tiden gik og temperaturen steg, så indvandrede der træer, og de træer de rådnede op og væltede ned og fyldte vandhullet, og så blev det til en mose, som sådan noget nu gør. Og det er en karakteristisk mose af den slags, vi har rigtig mange af herude. Vi har de såkaldte kedelmoser, altså vandhuller uden afløb egentlig. Masser af dem herude i dødislandskabet her vest for Odense. Og der har den så ligget indtil 1938, hvor man havde kæmpe behov for tørv. Og det bringer mig over i at sige, at der er en årsag til, at vi ikke rigtig har fundet ret mange af de der kræ sidenhen. Fordi vi bruger ikke så mange tørv. Men dengang i mellemkrigstiden, første og anden verdenskrig og i mellemkrigstiden, der brugte man rigtig mange tørv, og man fandt moselig
altså menneskeoffringer, man fandt lerkarveoffringer, og man fandt dyr af enhver art i de her ting. Så det er jo lidt ærgerligt, vi er gået bort fra tørvene, kan man sige nu. Selvom vi ikke graver tørv i dag, så har vi fundet, det seneste opgørelse viste, at der var 265 fund af rensdyr i Danmark. Og det her, det var som sagt det mest fuldendte. 70 af dem kommer fra Bornholm. Om det er fordi, der har haft en knold, de kunne gå op på i dårligt vejr eller ej, det ved man ikke. Men det der er konklusionen på alle de her fund, det er, at der har været afsindig mange rensdyr. Jeg nævnte lige Hardanger og Vida. Hardanger og Vida er på størrelse med Fyn. Og der går de i flokke på 10.000. Så går de fra den ene side om sommeren og foråret, hvor de får unger, hen et sted, hvor der er masser af græs, og de kan ernære deres unger, og så lever de af rensdyr lav, altså om vinteren, som de skraber frem. Men når man så tænker på, at på daværende tidspunkt var der tundra herfra, og så til og med England, og så et godt stykke ned i Nordeuropa, der har været millioner af rensdyr, simpelthen. Men det er ikke så mange af dem, der er blevet fundet hele, som sagt. Til gengæld kan jeg sige, at vi også kan bryste os af, at vi har et andet helt dyr herfra, fra den senglaciale tid, eller postglaciale tid, altså lige efter istiden, nemlig Danmarks ældste vildhest, vildhesten fra Vedels have, som er oppe på Nordfyn i nærheden af Bro. Der fandt man en hel hest i 1937. Den er også udstillet på Zoologisk Museum, eller Statens Naturhistoriske Museum nu. Det er jo ganske interessant, at man så vil prøve at sætte den ind i sådan en sammenhæng, den her ren. Så ville man jo straks kigge efter, jamen, var der nogle mennesker her på det her tidspunkt, og brugte de renerne til noget? Og ja, der var mennesker, og de brugte renerne til noget, vi har bare ikke rigtig fundet dem. Men nede i Hovedet til Havn, dengang man gravede den ud i 1908, der fandt man faktisk et rentak slagvåben på nogen af 40 cm længde, som er 1000 år yngre end den her, det vil sige, den er 11.000 år gammel i dag. Renen her ville være 12.000 år. De har levet her i 3.000 år, inden det blev for varmt, og vegetationen ændrede sig for meget. Men der var renjægere her. De var ekstremt sjældne, men de var her. De har fulgt renerne på deres vandring. Og måske er det her, det er der i hvert fald nogen, der opkastede den hypotese, at den her ren, den blev simpelthen drevet ud i mosen eller i søen og druknet på flugt for mennesker. Hvis jeg lige kan tage et andet dyr frem, som også er helt, nemlig uroksen fra Vig, som blev fundet på Sjælland ved Vig. Den står på Nationalmuseet til en afveksling. Der fandt man pilespidser siddende i skulderbladene på den og i rygvirvlerne på den. Og den var blevet drevet ud i sådan en sø, og så var den druknet, og så havde de ikke kunnet bjerge den. Men det var enormt sjældent med de her mennesker. Som sagt vejede den senglaciale periode, eller postglaciale periode, ca. 3.000 år, hvor det var rigtig koldt til en start, så blev det lidt varmere, og så blev det koldt igen. Men menneskerne var her, de fulgte med op. Og lige præcis op ved Bro, der er der fundet tre bopladser fra den tid. Så det er kun et spørgsmål om at kigge. De har været her. De har slået flint nogle ganske bestemte pile, såkaldte Arensborg-pile, eller Hamborg-kulturens pile, eller Brumme-pile. Lidt forskelligt, ikke? Efter hvad for et årtusind de nu er fra. Men de har været her, og vi glæder os til at finde nogle flere af dem. Jeg kan lige sige generelt om det landskab, den var i, dyret her. Det var jo et istidslandskab. Det var i senglacial periode. Isen var næsten væk, men ikke helt væk. Og istiden, det har vi alle sammen hørt om. Jeg ved ikke, hvor mange der har hørt om Weichsel-istiden. Der har været fire istider, vi kender, og Weichsel-istiden var den seneste. Den startede for 70.000 år siden. Så var den 10.000 år. Og i den periode, der lavede den såkaldte gammelbaltiske isfremstød op igennem Østersøen. Det kom her henover. Så smeltede det omkring over 50.000 år før nu. Og så blev der efterladt nogle kæmpe store isgodser inde midt på Fyn ved Vissenbjerg. Det såkaldte døde is. Så var vi kigget der 20-30.000 år med tundra. Hvor der var mammutter og uldhårede næsehorn og sabelkatte og rensdyr og hvad ved jeg. Hvad I kan tænke jer er passende dyr til den slags ting. Over en periode på 30-40.000 år. Ikke? Det er ikke detaljeret det, man ved om det. Der kan have været mange klimasvingninger, der har bragt sig også op på det her niveau, vi har i dag, og så tilbage igen, og så noget i den periode der. Men det efterlod nogle dødisbakker og noget dødis, og da så nordøstisen og så den ungbaltiske is kom, så gik det udenom det her område. Da så hele møget smeltede, der kom der tunneldale, dem har vi hørt om i skolen. Det er sådan nogen, der kommer, når vandet fosser ud fra en smeltet gletsjer. Det troede vi engang, det tror vi ikke mere. Nu er det et sted, hvor der er forkastninger i jordoverfladen, og så fosser vandet henover, og så kommer der tunneldale. Men vi har for eksempel Rydsådalen og Stavisådalen. Magnifik tunneldale her, som blev skabt samtidig med, at det her dyr var her. Man skal altså bare forestille sig noget med, at birketræerne er så høje, ikke?
dværgbirk og dværgpil er så høje. Så kan man se for sig, hvordan det var. Men det vidner i hvert fald om kæmpestore klimaforskelle, klimaforandringer, som er kommet. Jeg kan også nævne, at alene mellem 7.000 og 6.000 år før vores tid, der steg vandet med 30 meter. Altså 3 meter om per 100 år i Lillebælt og i Storebælt og sådan nogle steder der. Ikke? Så det er ikke første gang, man oplever klimaforandringer, som man gør det nu. Nu er det jo bare vores skyld. Om vi så kan gøre noget ved det, det er en anden sag. Jeg vil slutte min korte udredning her med at sige, at jeg kan sige det på egne vegne, jeg kan også sige det på museets vegne. Vi synes jo, at det her er et rigtig godt initiativ på foreningen. Fortsæt det gode arbejde. Vi er jo glade for mindestenen ude ved husmandsskolen. Og jeg kan også godt komme med et forslag til enkelte flere. Lars, han står der og smiler. Han siger sikkert godt, det ene af dem, det vil være på og brødhus. Der synes jeg, vi skulle starte, så vi kan få den skandale med ind i jorden. Og en anden, det kunne være Tarup Præstegård, som også er en rigtig interessant historie, jeg gerne kommer og fortæller om ved lejlighed. Og så havde vi også en stor sø, der ligesom knyttede sig til den landskabshistorie, vi har her. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, kan huske den. Næsby Hovedsø, Fyns næststørste sø, som blev afvandet i 1853, som lå hernede ved rundt om Ålykkegården og helt op til Rigsmarksbroen faktisk i dag. Det kunne være fint at få en eller anden markering af, at den har været her også. Den har i hvert fald betydet meget for stedet og landskaberne her. Men ja, I har museets fulde opbakning, og tillykke med den fine sten. Ready? Den er sej. Tillykke med det. Og sådan en begivenhed skulle naturligvis fejres med sodavand, øl og kage.